Nej. Så hej, velkommen til vloggen. Jeg vil lige have sådan en drække intro, hvor jeg sad og spiste snøfler, drak cola og så lidt af dronen. Og så ville jeg lige teste det der filter, jeg havde købt til dem. Jeg sidder der og hygger mig, og så tror jeg, fordi der er så meget blæst, så dræner det batteriet sådan rimelig hurtigt. Og jeg sidder bare der, jeg havde drænge på og sådan noget, og så lige pludselig sidder det bare sådan, jeg har ikke kontrol over den mere. Og jeg tænker sådan, ja okay. Så prøver jeg det der return to home, og jeg kan bare se den prøve at tvinge sig frem, men jeg tror bare, blæsten har været så aggressiv. Fuck, mand. Så sidste år var jeg nødt til at rejse på og bare løbe derude, hvor den var. Lige det, jeg har overhovedet ikke set den nogen steder, men jeg kan høre den, ikke? Og jeg sidder sådan, hvor fuck er den henne, mand? Og jeg sidder og kigger på billedet og sådan noget, og batteriet siger bare low battery, og det går hurtigt og hurtigt, ikke? Og jeg tænker sådan, fuck, nu ender det galt det her, mand. Du lander den ned i et hus eller sådan noget, den siger, så siger den sådan, lov lige at få øje på den, og så siger den om 7 sekunder, return to home, altså du ved, så vil den gøre, at jeg havde prøvet at slå det fra til. Så den tæller ned for fucking 7 sekunder, ikke? Og jeg ved bare, at den kan ikke. Jeg ved godt, man kan sikkert godt tvinge det der med, at den ikke skal return to home, men den er virkelig lav på batteri nu. Og så der begynder den at tælle ned sådan lige over mig, så tænker jeg, okay, nu lander den bare. Fuck det, hvad den lander på. Nu lander den bare. Lander den så på sådan en skæv bakke, men det kan den sagtens og sådan noget. Men hold kæft, man, mit hjerte, det bankkulder. Ja, da, fuck, man. Jeg skal ikke ud og fucking flyve i sygt meget blæst igen. I hvert fald ikke, hvor jeg flyver den sådan langt væk. Ikke engang, fordi jeg fløj den sygt langt væk. Men hold kæft, hvor var det nøjere, det der. Men velkommen til vloggen i dag. Jeg har fået en sms med, at der har været en pakke, der var forsøgt afleveret. Og jeg har så skrevet, at den skulle afleveres for min dør, hvis jeg ikke var hjemme. Og jeg har været hjemme jo stort set hele tiden. Og det var, jeg fik den, mens jeg sad herude. Nå, det var sgu meget varmt. Hvordan fanden er den? Det er altså, før jeg har fået sms'en, så har jeg som den afleveret. Nå. Men lad os lige pakke den nu. Hvad er det, vi har fået? En regning. Og jeg har allerede det her, men ja, I får at se. Det er bare det er en kortlæser. Jeg har allerede et rigtig godt kortlæser, men problemet er, det kortlæser jeg faktisk har, nu det er også USB 3, det er kun USB 2. Men det er fint nok, for jeg skal bruge det til min bærbare og sådan noget. Det er egentlig også stationøren. Nå, fuck det. Men det som den her har, som den anden ikke har, det er rigtig meget pap. Det er, den burde gerne have, hvor det der. Den kan tage imod micro-SD. Og det er ligesom det, jeg skal bruge med dronemor. Det er, den bruger jeg nemlig sådan en micro-SD-kort. Det har den åbenbart ikke, den jeg har nu. Selvom den er fucking dyr. Men den her, jeg ved ikke, hvor meget den holder til den her. Men det er egentlig bare mere til nu, når jeg skal ud og se ved omverdenen. Og så fordi det jeg bruger nu, det er egentlig bare et SD-kort. I kender dem der, hvor man så bare putter den ind i. Og den er fucking langsom. Nogle gange så cutter den bare signalet, mens jeg vil overføre. Det er pisseirriterende. Så yes, nu må vi se, hvor god den her er. Hvad gav jeg for den? Jeg tror kun, jeg gav sådan, man kan få nogle, der er billigere endnu, men jeg ville gerne have, der var sådan bare nogenlunde, men jeg tror, jeg gav 60 kroner for den. Og så med fragt, så blev det sådan lidt under 100 kroner, tror jeg. Nå, super. Det er egentlig bare det, nu jeg går ind og redigerer videre. Bare send en emoji. Nå, men jeg er på at hoppe i bad nu, jeg har fået redigeret vloggen, og nu vil jeg hoppe i badsen. Så jeg er frisk. Jeg føler mig lidt klamuella. Så er de dækbilleder lavet. Okay, jeg skal lige... Nå, det første jeg har pakket, det er egentlig computer og alt det værk, alt teknologien, hvis man kan kalde det. Al teknikken, jeg skal have med. Og så kommer tøjet som det sidste. Så... Det er min håndtask. Jeg skal lige finde ud af med det stativ der, om det skal ned i her, eller hvad det skal. Ja. Og så putter jeg dronen ned i min taske deroppe, fordi... Ja, den skal jeg lige finde ud af, at jeg får pakket ned. Men jeg er i gang med at pakke tingene nu. Og så... er jeg også i gang med at redigere. Det er sådan en blanding af begge ting. Meget overbelyst lige nu, er det ikke? Nå, men jeg vender tilbage, når jeg lige har fået pakket lidt mere og sådan noget. Og ja. Så vi vil egentlig også godt vide, hvor fanden det er, jeg skal hen i morgen mere. Jeg er i gang med at lade batterier op og hele muligt vinden. Så er der læser der sådan, ja. Okay, jeg ved godt, det nok er sygt mærkeligt, at de laver det her ude på toilettet, men jeg gad bare ikke den i den på værelset der. Jeg er lidt træt af at filme det andet, fordi der er så dårligt lys. Der er der egentlig også her. Det er godt lys nogle steder i det hus her, egentlig. Jeg vil bare lige, hvad hedder det, jeg har fået redigeret 3 videoer nu i dag til Benjamin der, til hans kanal. Jeg vil redigere vloggen nu, så jeg slutter den her for i dag. Men jeg tænkte lige, nu har jeg lovet, at jeg vil fortælle jer at sige, hvor fanden det er, vi skal hen i morgen tidlig.
Vi tager til Skotland. Jeg har fået sponsoreret tur, er det egentlig. Vi tager afsted i morgen, og så ind til søndag, altså den 26. Den 26. der om søndagen, der tager jeg så hjem igen. Så de næste par dage her, de er egentlig sponsoreret vlogs, kan man sige. Fordi at turen den er sponsoreret, og det skal jeg huske at sige hver gang og alt muligt. Så det må være kraftigt, men jeg håber, jeg husker at sige. Men ja, så det bliver rigtig, rigtig fedt. Jeg tror sgu ikke, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst var ude fra Danmark. Fuck man, det er egentlig længe. Jeg kan seriøst ikke huske det. Altså det må være flere år siden i hvert fald. Så jeg er normalt ikke en, der rejser særlig meget, men det bliver fedt. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Det er bare mig og jeg, som jeg sagde i går også, der tager afsted. Men altså, det bliver rigtig, rigtig spændende, og vi skal ud og se en masse, masse ting, som, som jeg faktisk har planlagt også og sagt sådan. Altså, jeg vil gerne ud og se nogle ting og sådan filme noget natur og alt muligt mærkeligt. Men lad os se, hvad vi får se på sådan noget. Det bliver rigtig spændende. Det eneste, jeg er nøje over, det er, at jeg fucker et eller andet op, når jeg skal flyve. Altså, ikke når jeg kommer afsted eller sådan noget. Vi skal flyve derover i morgen. Og så lander vi der i Edinburgh, som det hedder. Og så skal vi sove der til dagen efter, hvor vi så skal ud og flyve igen til... Ja, det får vi at se. Der er masser på programmet, så de næste par dage her, de bliver spændt op to lire. De bliver i hvert fald fyldt med indhold. Så jeg glæder mig, og jeg håber, at I glæder jer. I må i hvert fald tune ind i morgen, når I ser den her. Når den her kommer op i morgen, som så er i dag for jer, så er jeg faktisk i Skotland. Så jeg glæder mig, det håber jeg gør. Vi ses i morgen. Jeg får redigeret den her vlog her, og så vil jeg komme i nogenlunde tidsseng, så jeg kan komme op i morgen tidlig. Så vi ses i morgen. Jeg glæder mig til at vise jer Skotland fra den bedste side af. Vi ses. Hej hej.